Her i bloggen i dag, så skal vi simpelthen se noget mandlig kogekone. Simpelthen, der er en eller anden her, der står 5.000 kroner, har jo han det fedeste fritidsjob under corona. Jeg tænker, at så kunne jeg lave det her, så lad os se på noget mandlig kogekone, simpelthen. Lad os gå ind i det. Der er jo selvfølgelig et pres for, at det skal smage godt. Men smager det nu egentlig godt? Det kan jeg jo ikke være helt sikker på. Jeg har ikke smagt det selv, men jeg tror sgu ikke, det smager godt. Det tror jeg ikke. Altså, det må det, jeg tror det, jeg ved ikke, om det smager godt. Men jeg tror det måske, det må smage godt, siden der er nogen, der står eller andet 5.000 kroner. Så må det nok smage godt. Der er jo sådan nogen, der gider at købe hans lort. Men lad os se videre. Nu skal jeg nok holde min kæft. Jeg ved da helt bestemt, at jeg sagtens kan lave god mad, som faktisk også er godt nok til, at man skal betale penge for det. Der stopper jeg ham lige igen. Fordi at nu godt nok til, at der er nogen, der giver betalt mad for det. Ikke mad for det, fordi de får for pengene. Men jeg mener bestemt. Nu synes jeg lige, at han roser sig selv alt for meget. Lidt for meget måske. Bare sådan en lille bitte smule for meget roser han sig selv. Jeg tror ikke, det smager godt. Det tror jeg ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror virkelig ikke, det passer. Hej, velkommen til. Det her er min arbejdsplads, så jeg skal i køkkenet, inden vi går i gang. Lad os gå i køkkenet. Det skulle lige være min lille søster. Så skal du også lige, hvad skal der? Okay. Så er vi klar til at gå i gang. Og det er så her, hvor jeg tjener alle mine penge. Jeg hedder Jonas Inge Thomsen. Jeg er 13 år gammel, og jeg har fundet på mit eget fritidsjob. Jeg laver mad i min forældres køkken, og så sælger jeg det. Ikke i din forældres køkken. I din mors køkken. I din mors køkken. I din lille... Og tjener penge på det. Tjener penge på det. Helt sikkert, mand. Helt sikkert. Det indtil alt det her, det kom egentlig lidt af sig selv. Jeg sad herhjemme under corona-lockdown og kedede mig faktisk rigtig meget. Han keder sig rigtig meget, ja. Og hvad gør en kogekone, når hun keder sig? Hun går i køkkenet. Der hvor hun hører til. Jeg har altid lavet mad, så det var fuldstændig oplagt. Han har altid lavet mad. Eller skal vi sige, hun har altid lavet mad. Ikke am I right, hun er en kogekone. Han er en kogekone. Jeg ved ikke, nu skal jeg ikke lige... Vel, vi har plads til alle her på kanalen, ikke? Der er selv kogekoner. Som ham der, ikke? Jonas. More like Johanna. Men jeg skal med det her, og at nu hvor jeg havde så meget tid, så kunne jeg lige så godt hjælpe nogle andre, som måske ikke havde så meget tid. Han havde meget tid, ja, fordi at hvad er det han laver? Han står i køkkenet hele dagen lang. Altså han har jo ikke andet at lave. Det skulle da klart, altså for fanden, mand. I dag skal jeg lave boller i kaj med god ris, en cremet sauce og en cremet sauce? Kan vi vide, er den hjemmelavet? Am I right? Smagsfulde boller. Smagsfulde boller? Kan I så, hvor fanden de kommer fra? Altså, så kan jeg ikke nogen af de smagsfulde boller, den cremede sauce. Og god ris. Jeg vil ikke lige... god ris. Okay? Ja. Er det ikke bare... Du er sikker på... Okay, det er ikke normalt ris, det er god ris. Okay. Det er godt. Det hele startede med, at jeg lavede en Facebook-opslag. Der skrev jeg, at jeg rigtig gerne ville lave mad for folk. Der var rigtig mange positive kommentarer, men der var også nogle negative kommentarer. De skrev sådan, at det er ikke lovligt, og det skal du stoppe med. Så blev jeg selvfølgelig lidt usikker, men jeg tænkte også, at jeg har jo lige så meget ret, som de har, og nærmest mere, ikke? Altså, jeg arbejder under 30 dage om året med madlavning, og derfor er det lovligt. Og derudover så har jeg taget et hygiejnekursus. Shit. De er virkelig friske. Men det plejer faktisk ikke at ske så hårdt her. Og det er fedt scene. Hårdt? Altså hårdt, når man, som der han får den i røven, eller hvad han siger. Den fik jeg ikke lige, den der. Kan man lige, det vil jeg få igen. Madlavning, og derfor er det lovligt. Og derudover så har jeg taget et hygiejnekursus. Shit. De er virkelig friske. Men det plejer faktisk ikke at ske så hårdt her. Plejer faktisk ikke at ske så hårdt her? Altså får den hårdt i røven, eller hvad er det? Plejer ikke at få den hårdt i røven, okay. Det er fedt scene. I mit firma der har jeg jo faktisk alle roller. Jeg tager imod ordre, jeg handler ind, jeg laver mad, og derefter så er det faktisk også mig selv, der leverer maden. Dem, der skal have min mad i dag, det er en børnefamilie. Jeg så, han havde lavet et opslag på Facebook. Det var frisk gjort, så det var... Hun er pædagog. Eller er hun kogekone? Jeg tror ikke, hun er kogekone, fordi at, selv så vil hun ikke bestille mad.
Og så er der bare været sådan en kogekone der, ikke? Det kan godt være, de har brug for noget fritid nogle gange. Lige sige, nu låner vi simpelthen lige en anden kogekone. Så leger vi lige en anden kogekone, der så kan lave noget mad til os. Og det var så Jonas eller Johanna. Det vil jeg gerne prøve at støtte. Det vil jeg gerne prøve at støtte. Det er jo ikke noget, men du gerne prøve at støtte det. Det er bare så du slipper for at stå i køkkenet selv for helvede. Prøv at fatte noget, mand. Dumme kælling. Kogekone. Det er jo fandme godt ude i bollet der, mand. Hvor fanden de kommer fra, mand. Koster det lidt tøtter, ikke? Dyrnusser. Ja. Slå op på Google oversæt, så finder vi ud af, hvad fanden det er. Koster det lidt tøtter. Nå. I starten, der var det meget begrænset, hvor mange bestillinger der kom ind. Men så efter, at jeg har fået en masse omtale, så er det bare væltet ind. Det er stykket fuldstændig af. Her kommer der en hilsen fra en ung fyr. Jeg har cirka en 6-7 ordre om ugen. Jeg prøver at følge med. Så det vil sige 1 ordre om dagen, eller hvad? Rulle fingre, mand. 1 ordre om dagen. Jeg vil sige, altså, grunden til, så tænker jeg sikkert, Niels Walter, hvor fanden reagerer du hovedet på det her? Det er fordi, jeg gerne vil støtte ham. Jeg vil godt støtte ham. Jeg giver lidt omtale om ham, som sagt, ikke? Jeg støtter ham ikke. Nu når jeg er så kendt jo, ikke? Jeg er jo kendis, jeg tror jeg godt, man kan sige. Men så tænker jeg, ham der Jonas Johanna, han skal sgu da lige have lidt omtale. Fedeste fritidsjob. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt, han gør det. Jeg har selv bestilt nogle, jeg har faktisk selv bestilt nogle boller i karry her til i morgen, ikke? Han sagde, pisse gode boller. Og en god cremet sovs. Det er jo boller i karry, ikke? Og sådan nogle ris. Gode ris, for at helt præcis. Gode ris. Men lad os se videre. Altså, jeg tjener nok penge til, at jeg kan købe et par fede høretelefoner, men jeg tjener ikke nok penge. Hvad er så et par fede høretelefoner? Altså, når man mener fede høretelefoner, men sådan nede for Kvickly, eller hvad? Dem har jeg faktisk set mig lidt over i. Det er lige sådan lidt. Ikke sådan nogle... men fede høretelefoner. Men okay, vi skal lige se, hvad får han ikke købe. Købe alle mulige helt vanvittige ting. Lige nu der... Som hvad? Hvad er en helt vanvittig ting? For am I right, eller så jeg lige en Tesla i øjnene, kronen? Bare lige det, jeg tjener nok penge til, at jeg kan købe et par fede høretelefoner, men jeg tjener ikke nok penge til, at jeg kan købe alle mulige... Am I right, din Tesla Model S? Det første model. Den gamle. Den gamle Tesla, den er ikke lige den gamle S'er der fandme, den er ikke lige så god. Så jeg forstår ikke, hvor fanden de ikke har taget den nye S'er, fordi den gamle S'er, den har problemer med dørene eller et eller andet. Det er fordi, at ved S'eren, der er ligesom, der er sådan, de der håndtag der, de skal gå ud af bilen, og så nogle gange gider ikke gå ud af bilen, og alt muligt, fuck, den gider ikke tænde, eller alt muligt. Så mærkeligt noget. Og hvorfor fanden er der et passagerfly? Og frihedsgudinden? Du kan ikke få frihedsgudinden. Du kan ikke købe frihedsgudinden. Og du kan godt købe fly, men der er jo ikke nogen, der gider købe en passagerfly. Så køber man sgu da en fucking privatfly, og det skulle da... that's hot. Men, ja, så videre. Lige nu der bliver pengene sparet op, så ja, det er måske et lidt kedeligt svar, men... Bob til hvad? Altså, jeg tror, han sparer op til, at han engang kan blive fri, så han ikke kan koge længere. Det er ligesom sådan noget... ikke han er fri, han vil gerne være en fri mand, eller en fri dame, forhås. En fri koge, ikke? Men han er bare tvunget, han er jo længere hver eneste dag, og bliver fanget, og bliver spadet ned i kælderne, sammen med de brugte luder. Og der ligger han bare dernede i mørket. Og så, når der så skal mad på bordet, så bliver han så hævet op i den kælder, ikke? Men ellers lige til videre. Skriv det svar ned i kommentarfeltet. Jamen det... Ja, i hvert fald ikke koge med det der. Job, det er faktisk, at jeg skal vaske op bagefter. Altså, det er jo fuldstændig bunden. Det er pisse nede. Undskyld, jeg pand. Nu er de blevet pakket, og så skal de bare afleveres. Det er pisse ned, at du kan regne ud, hvad er det dit arbejde er. Det er kogekonen. Kogekonen, altså det følger jo med, at man skal lave mad, men man skal også vaske op. Det er lidt træls, men jeg har ikke noget valg kogekonen. Jeg har ikke noget valg, de bare nødt til at... Forfærdeligt ud, man. Godt med ikke kogekonen, det er det. Er på vej op, det er, hvem er det, der modtager min mad? Hvad synes de om den? At mine kunder kan lide min mad, det betyder jo alt. Jeg tror faktisk, der er mange, der bliver overrasket over, at det rent faktisk smager godt. Der er noget mad her. Det kan godt være, at det rent faktisk smager godt. Der husker jeg stod en lille dreng der, han skulle lave noget mad, der smager af helvede. Lad os købe det. Jeg er gået fra grunden til, at de køber det, det er fordi, de tror, det smager godt, ikke?
Men jeg tror faktisk, de har gjort det modsatte. Så når de får den der mad, det ser da godt nok uheldigt ud. Hvad er der i den? Ja, det kan også være, at de siger, ej, det ser da godt nok lækker ud. Hvad er der i den? Der er gode ris, og så er der en cremet sovs, og så er der gode boller. Og så sagde de sådan, nej, de boller, de ser da godt nok gode ud. Hvor har du fundet dem her? Det var mor, der købte den til mig. Jeg ved ikke lige, hvor bollen de kommer fra, men de er gode i hvert fald. Og så kan du sådan, hvor fanden ved du, at de boller de er gode fra? Altså, am I right? Men kun er 13 nu ser jeg videre. Og jeg er ikke uddannet kok, men jeg mener helt bestemt, at jeg sagtens kan lave god mad, som faktisk også er godt nok til, at man skal betale penge for det. Jeg ville da helt klart blive skuffet, hvis jeg fik en tilbagemelding, der sagde, at maden ikke var god. Jeg ville da blive en lille smule ked af det. Det værste, der kunne ske, det er helt klart, at den måde, jeg laver, gør nogen syge. Så det håber jeg virkelig ikke sker. Gør nogen syge? Skal det være sådan noget salmonella, eller hvad fanden ævler man? Jeg håber fanden ikke, han forgifter sine kunder. Gør nogen syge? Hvorfor skulle du gøre nogen syge? Det forstår jeg ikke, vi har lige den igen. Det værste, der kunne ske, det er helt klart, at den måde, jeg laver, gør nogen syge. Så det håber jeg virkelig ikke sker. Det bedste, der kan ske, det er, at simpelthen bare, at de smiler. At de siger... Skal der være noget tyndskidt? Hvad fanden? Jeg forstår ikke. Mange tak. Der var noget mad til mig. Der er noget mad her. Så har jeg sådan en rigtig god følelse i maven. Tak for det. Jamen selv tak, og jeg glæder mig til at smage det. Jamen altså, det gik jo mega godt. Hun blev rigtig glad for maden, så det er perfekt. Lav. Kan vi ikke lige se noget backstage, noget bag ved scenen? Altså, hvordan hun faktisk modtog maden i virkeligheden. Fordi det er jo tydeligvis ikke den måde, hun modtog maden i virkeligheden. Altså, hun kunne godt lide den. Altså, hun var positivt overrasket. Jeg glæder mig til at smage den. Kæft for hun sjov, mand. Kæft for hun sjov, mand. Tror jeg virkelig, hun glæder sig til at smage den? Prøv at skrive ned i kommentaren. Tror hun glæder sig til at smage den? Jeg tror det ikke. Jeg tvivler. Lad os se videre. Jamen altså, det gik jo mega godt. Hun blev rigtig glad for maden, så det er perfekt. Lav den her emoji nede i kommentarfeltet, hvis du synes, det er sejt, det jeg gør, og hvis du gerne vil støtte mig. Hvis du synes, det er sejt, okay, kan man ikke nede i kommentaren. Vi giver simpelthen lige en. Nu støtter jeg op simpelthen. Ja. Vi gør sådan her. Oh, that's her. Nej, forkert. Undskyld, fuck, man. Sådan er sgu da. Og så tager vi også lige den der. Den er jo altid god. Ej, det okay. Jeg er lidt... Ja. Rolig, mand. Jeg gik lige op for, hvad det her også kunne betyde. Det var, at jeg ville gennem knæppe, men det gider jeg ikke, selvfølgelig ikke. Yes, mand. Nå, men imens skal vi lige snakke her. Jeg sidder bare og laver fucking mange emojis, det er helt sejt. Men jeg vil sige tak, fordi I gerne vil være med til det her, ikke? Ja. Håber I like videoen. Abonner til min YouTube-kanal, subscribe. Alt det der hot. Så vil jeg bare sige tak for i dag. Det var bare sådan lidt en spontan video. Jeg sad så YouTube, ikke? Og så den der video, og så tænkte jeg da godt nok for den der 5.000 kroner. Am I right med nogle boller? Så tænkte jeg bare, mig 13 år liker min egen kommentar. Hvem laver god mad til andre? PS, mega sej. Rimelig omgang. Oh my god, tak for alle likes. Fedt. Han er sgu sej. Det, og så den der igen. Mega sejt af en 13-årig dreng. Der er noget ved ham, der minder mig om en kogekone. Okay. Den må snakke han på og ser ud på. Okay, han ligner en kogekone, han snakker også om en kogekone, helt ud til. Ikke en eneste hate kommentar. Det er sejt. Fedt. Eller ikke en eneste. Det må jeg sige, det var en rekord. Men vi ses. Tak fordi I har set med. Fedt at I klikkede ind på den her video. Hold da ferie, min iPad den skal lades op. Det er helt sikkert. Nå, men tak fordi I har set med. Vi ses.